Vi har om artikler, og vi vil gerne starte med at præsentere den ubestemte artikel. A og an er en ubestemt artikel og bruges kun i singularis og kun ved tallige substantiver. An bruges foran et substantiv, når ordet begynder med en vokallyd, eksempler som an apple og an hour. Og a bruges foran et substantiv, når ordet starter med konsonantlyd, eller ordet starter med y, eksempler som a year og a company. Den bestemte artikel. The og the bruges som den bestemte artikel. Eksempel. Når du læser en roman, og forfatteren endnu ikke har introduceret dig til hovedpersonen, omtales han/hun ofte med ubestemt artikel, for eksempel a man, hvor hovedpersonen altså er uidentificeret. Senere hen, når hovedpersonen er blevet nævnt, og man ved, hvem der er tale om, benyttes der the man som omtale for hovedpersonen. Artiklen skifter altså fra ubestemt til bestemt, når der er tale om noget specificeret. Artikler bruges altså til at udtrykke bestemthed eller ubestemthed. Men dette kan også gøre ved pronomener, hvor et pronomen går ind og erstatter artiklen. For eksempel, i stedet for a house, kan man sige one house. One bruges ofte i erstatning for den ubestemte artikel, hvorimod those ofte benyttes som erstatning for den bestemte artikel. Specifik og generisk betydning. I visse situationer er der forskel på brug af artiklen. Dette gælder f.eks. en persons stilling eller nationalitet. Når der er forskel på dansk og engelsk artikelbrug, er der tale om generisk betydning. Dansk, ingen artikel, engelsk, ubestemt artikel. Eksempel, Simon er dansker, Simon is a Dane. Her henvises der ikke til en specifik dansker, men til en generel nationalitetsbetegnelse. På engelsk henvises der altså til generelle grupper ved brug af ubestemt artikel, hvorimod der på dansk ikke benyttes nogen artikel foran. Og så har vi lige en lille bussegreb. I sætninger, der beskrives en persons stilling, nationalitet med mere, har engelsk ofte ubestemt artikel foran betegnelsen. Artikel, engelsk bestemt artikel. På dansk har vi en del ord og vendinger, hvor der ingen artikel er foran, mens der på engelsk også brug af den bestemte artikel foran disse. Dette er især gældende for grammatiske betegnelser og musikinstrumenter. Eksempel. Verbet er i præteritum. The verb is in the preterity. Siri spiller cello. Siri plays the cello. Her ses det altså, at der ingen artikel bruges i den danske sætning, hvorimod der er tale om bestemt artikel i den engelske sætning. Dansk bestemt form, engelsk ingen artikel. På dansk har vi en del situationer, hvor et substantiv i bestemt form har generisk betydning. Dette gælder f.eks. når fokus er mere på funktionen frem for det konkrete sted. Eksempel. Hun lå længe på hospitalet, men hun kom så til sidst. She spent a long time in hospital, but in the end she recovered. I dette eksempel ligger fokuspunktet på, at hun er kommet sig, frem for at hun var længe på hospitalet. I den danske sætning står hospital i en bestemt form, hvorimod det på engelsk ingen artikel har. På dansk bruger man for det meste også bestemt form om ord som natur, liv, død osv., når de bruges utalligt og har generisk betydning. Eksempel. Hun lever et sundt liv i pagt med naturen. They live in complete harmony with nature. Her bruges naturen i almindelighed, ikke på bestemte eksempler på natur. I den tilsvarende sætning på engelsk bruges der ingen artikel. Huskeregel. Engelsk har ofte ingen artikel ved utallige substantiver i almen betydning.